Jeg er her for damerne. Du er for damerne? Ja. Udsigten er også okay. Tak. Det var fandme sødt, tak. Så den her. Sådan nogle heste der. Og vi sover der. Og damen derovre, hun er allerede gået i kampolage med en hest, der jogger på hendes telt. Hun er ikke tilfreds. Nu kommer der æsel også. Så vi skal nok vågne op til noget sjovt. Vi vågner op til, at der en heste går på os. Det er sådan bare noget med at gå på os. Det er jo en han, det der. Det er en han, det er ikke... De andre hunderne, det er derfor, de følger efter. Nej. Og modsat, det vil jeg gerne gøre opmærksom på, at størstedelen af de folk, vi ser omkring os, de har taget en jeep og en æsel og shithop. Og ikke gået. Nogen har lejet et æsel, nogen har lejet en jeep. Vi er gået på bunden af. Og lejet, vi var et æsel. Ja. Ikke røven først. Jo. Nej, det er bedst. Nej, så skal du ned med røven. Røven alt for højt op. Du ødelægger nettet. Ja, det her er video, der har på. Ja, der er video, der på, ja. Det der. Og så er der baggrund. Det er muligt godt. Fordi normalt er der ikke en baggrund. Det ved man jo. Hvad gør man så? Det ved jeg ikke. Hvis du nu holder mine kogler. Nej, tak. Okay, ja. Tak. Vent. Så skal du også holde min sten. Okay. Sådan. Godt så. Vi har nogle løg, vel? Vi har ikke nogen løg, nej. Vi kan ikke holde hinandens løg. Nej. Hallo, Mathias. Han sidder og blinker til mig, gør han. Han frækker. Sidder og blinker til mig. Det gør jeg vist. Godmorgen. Klokken er 10:04. På vej op på Top Mekaniku for at se solopgangen deroppe. Indtil videre er vi de eneste. De eneste to. Der er her. Så det er indtil videre meget godt. Banan og mysli bare. 5 med en god morgenmad, så kvart 5 morgen. Så det er i hvert fald ud. Jeg skal også sidde overrasket. Ja, ja. Arrivé. Er der top? Le Bic. Det var godt Steffen, han ikke endte med at tage med. Så han var faldet ned, så var han rullet hele vejen til bageren. Han ruller en hel vej til bageren. Tykke Steffen, han ruller til bageren. Tykke Steffen, han ruller til bageren. Open up your eyes and watch the sunrise. One point me have to make clear. Love I go spread on the world, you know. Me love ya comes out of devotion to rule ya, spread to the world in Trench Town.
Du har vundet. Nej, det Du får den på 2 timer og 12 minutter. Ned. Og så med de 5, de siger, det er klar. Det er 2 og... Med dårlige knæ og forstået fod. Ja. Knæen har ikke været et problem. Din fod har gået ondt. Ja, Men et hvil med noget koldt vand fra bjergflod, det var fantastisk. Et par sokker og... Det var godt. det tør jeg tro sig. Så nu sidder jeg og venter på vores pick-up.